Velkommen til ny video, venner. Vi starter ud, så jeg ikke glemmer det, med en vejrudsigt. Lidt ærgerligt, at jeg ikke filmede i går, for det var pissegodt vejr i går. I dag er det fuldstændig overskyet, rigtig nederen, trist, gråt. I går var det sindssygt godt vejr, det har jeg filmet desværre ikke. Men det gør jeg kun lidt i dag, kun det klip her, tror jeg. Jeg ved det ikke. Der er ikke så meget strøm på kameraet. Jeg havde egentlig planlagt, at vi skulle op og træne bryst og ryg. Det er så stadigvæk planen. I får bare ikke lov til at se det. Men der er ikke så meget strøm på kameraet, så derfor så får I en bentræning i den her video i stedet for. Men der er lige en lille bitte nyhed, jeg lige skal fortælle jer. Der kom nemlig et spørgsmål i sidste video, om hvor jeg får noget køb mit træningstøj fra. Og sådan, som I kan se, så har jeg noget på her. Noget nyt, noget jeg har fået fra MyProtein. Det vil sige, at den her video, den er sponsoreret af MyProtein, fordi at de har givet mig en kode, så I kan spare 35% på tøj inde på MyProteins hjemmeside, ved at bruge koden, som står lige her, MPJ Morten, den står her. Og jeg vil lige smække nogle billeder op på skærmen af de forskellige tøjvarer, som jeg har fået af MyProtein. Den her hele trøje af dem, så er der den her trøje under, og så er der også nogle shorts og så videre, en jakke også. Men I kan altså ind til og med på torsdag gå ind på MyProtein, bruge min rabatkode og spare 35%. Det er mere flere procenter, end der er på deres hjemmeside lige nu. Så det er en lidt exclusive deal, I får der. 35% er egentlig også meget, hva'? Så det er det, jeg har trænet i de sidste 2-3 videoer, tror jeg. Super, super lækkert. De her, der står links nede i beskrivelsen til de forskellige varer. Men dem her, det er sådan en langærmet tynd en, jeg har fået i sort og hvid. Den skal jeg have nogle flere af. Den er også i t-shirt. Mega fed. Mega dejlig. Kan jeg faktisk også gå til en going out type of dress out? Dress up? Nå. Det var egentlig bare lige det, jeg vil sige i det klip her. Nu vil jeg lade kameraet op, ned og træne. Og ses bare i næste klip. Rodefugt bitter. Tyksteis bøfs. Og Anders. Hold kæft, mand. Hold kæft, mand. Så. Anders, jeg er så hyggelig i aften. Der er håndbold. Og som jeg har fortalt drengene sidste år håndbold, så har jeg jo, jeg har været postbud, real deal postbud, på scooter eller elcykel. Kommer an på, om jeg kom først til scooteren eller ej. Det gik sådan op for mig, efter en måned jeg havde arbejdet, jeg arbejdede kun hver anden lørdag, så efter fire gange, tror jeg, på to måneder, der så kommer jeg ud, så er der ikke flere scootere. Og jeg var blevet lært op på en scooter, og så jeg tænkte, okay, der er altid en scooter til min rute, fordi det er inddelt på den måde. Nej, det var først til mølleprincippet, så den dag der tog jeg min rute på en cykel uden motor. Sådan en ganske almindelig cykel. Det var en god omgang cardio. Nå, det var slet ikke det, jeg ville snakke om. Så jeg fortalte drengene, så på min postrute, der gav jeg Jannik Gren post. Og som vi alle ved, så betyder det jo, at vi basically er best friends, mig og Jannik nu. Som du jo kalder ham. Ja. Vi er jo på fornavn. Ja, Jannik og jeg er på fornavn. Mm. Jeg stoppede tit på min rute for at for lige at øve med ham ude i forhaven. Vi lavede lidt sparring, målmandsteknikker, jeg gav ham mine fifs. Og det er jo nok derfor, han er det, så god. Og den målmand, han er blevet til i dag, det er jo på grund af, at jeg har delt postet til ham. Så sådan det. Er der nogen, der interesserer sig for håndbold af dine følgere, tror du? Ja, det er Danmark. Så prøv at se. Nå, men det var fordi, det er jo ikke sådan stereotypet på dem, der kan lide håndbold. Det er jo ikke så mandligt. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men eller i hvert fald, så tror jeg ikke, at mændene, de gider indrømme, at de godt kan lide at se håndbold. Altså, jeg kan godt lide at se på Jannik, men det er også fordi, jeg selv har trænet ham. Præcis. Oj! Jamen, og det er jo en svaghed, Jannik har, der gik den lige ind. Det er venstre hjørne. Han har lidt problemer med skulderen. Det er bare pis. Slap nu af. Som jeg sagde, så ville jeg have optaget dagens bentræning. Men nu kommer jeg lige med en hel masse undskyldninger, hvorfor jeg ikke gjorde det. Jeg kom for sent ud af døren. Jeg var alene, og jeg gad ikke. Der var tre der. I vælger selv, hvilken der var bedst. Så derfor filmer vi skulder og guns træningen i morgen, hvor Anders kommer med. Jeg glæder mig til, at vi skal spise det her. Og det skal vi nu. Åh, der var mad. Og håndbold er kører stadig. Og der scorer vi. Og ja,
Og tak. Bøffer med hunden Anders. Woof. Woof. Hvis du kender det, så skriv ned i kommentarfeltet, hvor det kommer fra. Hvor kommer woof? Woof. Hvor kommer det fra? Skriv ned i kommentaren nedenunder. Og nu er vi nede det her måltid, og se håndbold! Delta Guns på sådan en lørdag aften, klokken er 5:45. Det gik fra at skulle være en endags vlog til at skulle være en 12-dages vlog til at det nu er en 3-dags vlog. Damn. Så var på arbejde tidligere og skulle have trænet omkring middagstid, men fik ondt i mausen. Så jeg blev nødt til at udskyde det. Det går, Martin? Jo, helt sikkert. Martin, han kører lidt hårdt på mig, fordi jeg havde ondt i maven sidst. Eller for nogle timer siden. Ja. Okay. Så i dag skal vi køre skulder og arme fra programmet på morgennpfitness.dk, Delts & Guns. Jeg skal lave noget opvarmning inden da. Tester en masse opvarmningsøvelser lige pt, fordi at jeg godt kunne tænke mig, at opvarmningen bliver en del af ugentlige programmer, sådan at det ikke bliver tilfældigt, hvad I varmer op, sådan det har en, at det giver mening. Visse øvelser giver mening at varme. Visse opvarmningsøvelser giver mening at lave i forhold til en skulder-armtræning for eksempel, og en bentræning og en overkropstræning så videre, så videre, så videre. Så der var lige på at strikke et eller andet sammen, prøve nogle ting af, finde ud af hvad der virker, hvad der fungerer, hvad der giver mening og ikke giver mening. Så det skal vi ind og teste lidt af, det får I lov til at se noget af, og så skal vi ellers bare træne. Delts & Guns. Husk at I stadigvæk her i januar, ved at bruge koden januar ind på hjemmesiden, kan få de ugentlige programmer til 49 kroner i måneden. Så lad os komme i gang. Vi starter med overhead press. Jeg skriver nogle gange i programmer, for eksempel bare overhead press. Og så fordi at jeg synes der er så mange varianter at køre med. PT kører den med kettlebells slash håndvægte. For eksempel der er ikke nogen 18 kilos kettlebell. Så hvis jeg skal op til 18 kilo, så kører jeg håndvægte. Det her er en af de få øvelser som ikke er supersættet. Generelt kan jeg godt lide at supersætte alting, fordi at så når jeg flere ting på kortere tid. Plus det giver bare et godt pump. Jeg kan bare godt lide det, altså. Og sådan er det bare. Og så synes jeg, det er kedeligt at bare sidde og vente.
Okay, så I vil nok stusse lidt over, hvorfor jeg kører tricep pushdowns i en lat pull down. Og det er egentlig fordi, som jeg snakker om på min Instagram, og også her på kanalen før, at albueledet, det er et hængselsled. Og I ved, en dør hænger et hængsel, så en dør, den kan kun lave den bevægelse, den kunne lave én bevægelse. Så når vi kører arm, biceps, triceps, så vil jeg gerne have, at I ligesom overdriver den her hængselsbevægelse. Det vil sige, at det er en bue, vi laver, og ikke så meget, at vægten skal lige op mod loftet, sådan her. Så vægten skal ikke være så tæt på vores krop, når vi løfter, som muligt. Man skal egentlig, hvis det er biceps, skal den så langt ud fra vores krop, som overhovedet muligt. Og køre i sådan en halvbue, som jeg også snakkede om før her. Og nu kommer jeg til, hvorfor at vi er over lat pulldown her. For normalt i en cable, så vil den komme sådan lidt skrå fra herinde for eksempel. Og så vil man skulle træde lidt ud, hvor at jeg føler, når den kommer lige op fra, og jeg kan stå her. Og når jeg står her, at kablet, det så er fuldstændig lodret, så har jeg bedre mulighed for at lave den her hængselsbevægelse, den her halvbue, som vi snakker om. Og på den måde, så føler jeg en bedre contraction. Så I kan se her, her er den tæt på min krop. Når jeg sænker vægten, så kommer min arm ud fra min krop, ind der ud, væk, så langt væk fra min krop som muligt. Hvor at, når den kommer inden for en lidt skrå bevægelse, så er vi oftest bare, I ved, sådan her, og så, wow, og så bevæger kablet sådan ligesom langs ens krop hele tiden, samt ens arme, de er i den samme afstand væk fra kroppen hele tiden. Og så får vi ikke udnyttet den her hængselsbevægelse. Så prøv det. Overdriv den her bevægelse en lille smule i de to øvelser her. Og jeg siger, hvis pumpet ikke er unreal, som I aldrig har prøvet det før, så gør I noget forkert. Eller så har I gjort det rigtigt hele tiden. Det skal man ikke glemme. Jeg vil takke af for den video her. Tusind tak fordi I så med. Husk at smide et like. I var sindssygt gode til det sidste video, så husk at gøre det igen. Og hvis I har nogle spørgsmål eller noget, så husk at skrive noget i kommentaren, så skal jeg nok vende tilbage til jer. Vi ses i næste video.